Så installerer vi Jaguar 950 8-rækkes. Dejlig grøn installation i år. Prøv at lave en tørstof på i morgen og se. Så kommer der lige en kammerat rygende derude. Vi prøver på at virkelig fylde op i siloerne i år, fordi vi har ikke den helt store interesse i at få mere majs hjemme i laderen end højst nødvendigt. Det er bedre, at det bliver til installation, og det er forhåbentlig bliver god kvalitet. Op over Kongervids. Er det i orden? Ja. Nu er vi lige at køre videre der, så kommer der en kamas derovre. Nu skal vi lige undgå at have det harmonikasamstød her. Så har vi jo en kontordame på stedet, der noterer nummerplader ned, så vi ved, hvor mange læs, der bliver kørt. Jo, her kommer vi lige af. Når bare vi får dobbelt timeløn her, så kan vi godt vinke. Nej, der er ikke lige sker, at jeg er harmonika der. Han fik så lige besked på, at han skulle læse af over den anden side, sagde det ud så. Så har vi vist set nok installering der, tror jeg. Hvad siger Pankrator? Er det normalt nu? Nå, er der sjovt.